Aarhus Rundt. Det er med glæde, at Aarhus nu kan præsentere udstillingen Jorden International. For første gang i Danmark kan man opleve en række af de største og mest markante værker, som Asger Jorn skabte i udlandet i de sidste 20 år af hans levetid. Alle udenlandske museer og privatsamlere har sagt ja til udlån og har udtrykt stor begejstring over, at Danmark nu omsider præsenterer Jorns internationale værker. Vi har her på udstillingen så hentet en række af de billeder, der er. Der er 80 værker i alt. Det er også blandt nogle skulpturer, men 80 værker i alt. Og blandt dem de 7, som jeg kalder hovedværker, mesterværker, i det store format. Der er også små mesterværker, det er ikke derfor. Men de store værker, som vi har hentet til, og som aldrig tidligere har været vist samlet. Og der er et par hovedværker mere, kan man godt sige, i format. Men for eksempel nu Stalingrad, som hænger i Silkeborg, det kunne man jo selvfølgelig have ønsket sig. På den anden side, når man laver et samarbejde mellem Jornmuseet og os, så er det jo rart nok, at man ikke tømmer et museum, men vi laver jo det billetsamarbejde, der gør, at vi også gerne vil sende folk ud og se, ud over udstillingen her, så ud til Museum Jorn og se Stalingrad og se nogle af de tidlige billeder, og i det hele taget keramik og hvad der ellers findes derude, den nyophængning, som Jakob Tage nu har lavet. Fordi det har været et ønske, ja, lige siden jeg er ung menneske, at lave en jordudstilling. Og vi har haft den på programmet her i 10 år. Kan det lykkes en dag at lave en stor udstilling med jordens internationale værker? Det ville være helt fantastisk. Og et tidspunkt skulle være det rette til, at alle museer, alle private ejere sagde ja. Og det gjorde de nu, sidste år. Og hen over sommeren begyndte vi at planlægge, hvordan udstillingen skulle hænge og se ud. Og den er blevet fuldstændig, som vi har håbet på. Måske endda lidt flottere. Men jeg er selvfølgelig taknemmelig for, at alle har udlånt deres værker, og endda med en kommentar om, at det ikke for tidligt Danmark laver en sådan stor udstilling, der hylder Jorn med de internationale værker. Det er jo sådan, at Jorn jo ikke selv giver nogen fortolkning af sine billeder. Der er ikke nogen nøgle. Jorn var indstillet på, at kunst, det var noget demokratisk. Han lavede det, men det var op til folk selv at digte videre på det, han havde lavet. Så han ville ikke give et færdigt bud. Han ville ikke, ligesom den klassiske kunst, I ved jo, Eckersberg eller David og Horatiernes Ed og så videre, eller Thorvaldsen. Et værk, det er entydigt inden for klassikken. Det betyder sådan og sådan. Jorn ville mangfoldigheden, og det er jo det nordiske, der ligger i ham. Flertydighed. Alt skulle kunne aflæses på forskellige måder. Ikke desto mindre er der nogen, der har ture og give et bud på det, og det skriver jeg op på væggen her, give et bud på, at brevet til min søn, det er Jorns længsel efter sin søn Ole, som formodes at være den person der. Og nogle af de andre børn er også til stede i billedet. Og så er der et par figurer, der er meget markante. Hende her kunne være hans første kone, Kirsten. Kunne være, vi ved det ikke. Kunne være, og det kunne være hans kone Matti, nuværende kone, som jo havde 2 piger sammen med Constant, som Jorn overtog, og det er altså et par stykker af de her. Og så Jorn selv mener, man er den grå figur, der hele tiden er på farten, og lidt med dårlig samvittighed og lidt skræmte øjne deroppe. Det er brevet til min søn, helt personligt udlagt, men altså jeres fortolkning er lige så god som min. Den hele udstilling er lavet kronologisk, fra 53 til 73. Og det er altså Guggenheims store billede, som desværre har glas for. De er meget, meget ømme over det, og det er meget sart. Og som man kan se, så er det malet med en fantastisk, fantastisk liv og dynamik over hele fladen. Det hedder Ausverkauf einer Seele, en sjæl på udsat. Og det er den her store figur, I kan se, sådan et kæmpe ansigt deroppe med et par øjne og mund og en krop hernede og nærmest ligesom en arm, der rækker ud. Men til synlæden ser man det, men det kan også være nogle andre figurer, der danner kroppen. Hvad det handler om er selvfølgelig svært at sige, men vi giver et bud, og vi siger altså, en sjæl på udsalg, det kunne være kunstneren selv. En sagde til mig forleden dag, det er underligt, at Jorn næsten er til stede selv i alle hans billeder. Og det kunne være kunstneren selv, altså der synes, han sælger sig selv ud for billigt, måske. Han har et kunstnerisk budskab, han har en ambition,
og kunst det er ikke det er jo ikke forbundet med demokrati eller noget som helst på den måde, altså eller med konkurrence og sådan noget, men det er forbundet med altså at lægge, hvad vil sige, hele sin sjæl i et billede. Det jeg synes er mest imponerende ved værket her, det er den måde det er malet på, ikke? Og det er jo her han kommer meget tæt på en kunstner som Jackson Pollock. Og det er det tætteste han ønsker at komme på ham. Der er nogle luxury paintings, som vi ser lige om lidt, sådan nogle drip paintings. Men det her, og så når vi også taler de Kooning og Jackson Pollock, så er det her jo absolut det tætteste. Fordi Jackson Pollock tømte jo billedet for indhold. Det ønsker Jorn ikke. Jorn ønsker historie, fortælling. Han ønsker, at der er et eller andet figurativt, man griber fat i, som trækker os ind i billedet, og som gør, at man identificerer sig med det og begynder at udvikle en historie. Det, der sker, det er jo, at man får lige kontakt med, og det er let at få kontakt med Jorns billeder. Det har man kunne se alle steder. Der er altid lige et par øjne og en figur, der kalder en til. Og når først man er inde i sådan et billede, så går det over stok og sten. Det er jo fuldstændig utroligt. Den dynamik, der er lagt ind, det er jo sådan et kæmpe univers uden centrum. Så det bare kører for fulde gardiner. Men at det, at man kan male sådan et billede, synes jeg er utroligt imponerende. Det kræver jo en høj grad af disciplin. Det er jo ikke noget med bare en bred pensel og sådan noget. Det er jo, når man går tæt på, kan man jo se, hvordan det er bygget op af små nuancer. Hvis man kender Eiler Billes billeder, og det gjorde Jorn jo også, de er jo også lavet som sådan små filigranearbejder. Det er jo bygget op i de her små områder til en helhed. Måske er den her store, sådan rokkelignende figur også bare en fisk, ned fra fiskemarkedet i Syditalien, Albisola, hvor han boede, og så er det han maler. Det sjove det er, at det er den samme figur, næsten, og i samme farve, som er ude på det store relief på Statsgymnasiet. Og det er jo fordi, det er samme år, 59, det her males lidt før, han laver relieffet i Albisola. Det er malet i München, og som man kan se, så er Jorn, han er i gang med at få det firet ud af vinduet hos Van der Loo, hvor han maler det. Vi har altså i det hele taget fundet nogle billeder, som illustrerer de situationer og passer med de år, hvor de her store værker er malet. De keramiske, det er jo de rigtige, han har lavet. Dem har vi lånt fra Silkeborg. Og det er dem, bronzerne er støbt over. Så han lavede i virkeligheden 24, men der blev kun lavet 23 af dem i bronze. Men det, der er interessant i og med, at vi laver en maleriudstilling her, det er den sammenhæng mellem billede og skulptur. Per Kirkeby har skrevet lidt om billedet her, og det er jo selvfølgelig ud fra med sin kunstneriske synsvinkel på det, hvor han skriver, at det er meget interessant, når en kunstner som Jorn tager et penselstrøg ud af sit billede og laver det tredimensionelt. Og så tager han det tilbage igen, når formen er defineret, tager det ind i billedet. Den rejse ud og ind af billedet betyder noget ganske særligt for et maleri. Og hvis man går tæt på billedet her, vil man kunne se, at det er jo nogle helt, helt utrolige strømninger. Der er en helt utrolig dynamik og en farverigdom, der er i billedet. Det overordnede, jeg der står derhen, vil kunne se, at der er jo ligesom tale om, i modsætning til de andre billeder, der er jo tale om et billede, der ligesom lukker sig. Altså det er ligesom defineret indenfor, der er lige lidt, der fortsætter der. Men ellers er det jo stort set defineret, og det har en afgrænsning. Og det ligner jo en krop, en omvendt korsfæstelse. Med kroppen der og hovedet, der hænger ned her, armene ud til siden. Det er jo sådan helt barselsagtigt. Og så er der noget figurværk der, altså ligesom skulptur. Men ellers så ligger skulpturen jo inde i den her krop af strømninger og kaos og altså dynamik, eller hvad man vil kalde det. Det var på det tidspunkt, altså Jorn vidste jo godt, at han kunne mærke, at han havde det ikke så godt. Men de her skulpturer, de skulle altså laves, og det billede skulle laves. Og ikke for at virke dramatisk, men han siger jo selv, at da han havde færdiggjort skulpturerne, der var ligesom om, når han færdiggjort noget, som der virkelig havde haft stor betydning for ham, at få lavet, at få skabt. Vi ved jo alle sammen, at han lavede de her modifikationer, og vi ved, at han lavede de her dekollager. Jeg synes, det var interessant, at de kunne mødes her, fordi det ene, det er noget, der får han noget til,
lægger noget ovenpå og morer sig med det, og på det andet, der trækker han noget af. Dekollagerne herovre vil jeg også kunne kigge på, eller finde ud af, når I kigger på dem, at det er også store ansigter, det drejer sig om, altså figurativt. Der er også et ansigt med en lille mund der. Og det er jo det, han søgte. De var ikke færdige før, der var figurer til stede i billederne. Det er jo billeder, som vi ikke normalt kender i Danmark. Der er mange museer. Der er også Jornmuseet, der har fine værker. Men det her, de er altså en særklasse. Mesterklasse, som gør, at pludselig forstår man, hvorfor Jorn har indskrevet sig i den store europæiske kunsthistorie. Det var fantastisk. Da han døde i 73, alt for tidligt, 59 år gammel, året efter, har jeg talt op, der hænger han på 31 kunstmuseer rundt om i Europa og i USA, og så er der jo danske ved siden af. Så han er virkelig det, man kan sige, Danmarks mest berømte kunstner. Ikke kun i det 20. århundrede, men faktisk altid.